Og til dig, der ikke har fået dit ønske opfyldt om at skulle starte på en uddannelse her efter sommerferien. Det skal nok gå. Der er masser af ledige pladser. Hvis du får mod på det, så undersøg, om der er andre steder, du kan komme ind. Og ellers så bare husk, at et afslag er ikke en afslutning, og der er masser af veje hen til det, du drømmer om.